Lad os bede. Helligånd, hør hvad vi beder. Trøst dig nu i Jesu navn. Over os du vinger sprede, råde bod på alle savn. Vække liv med lys og styrke, hvor kun før var død og mørke. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus, kapitel 23, fra vers 34 til 39. Derfor, se, jeg sender profeter og vise og skriftkloge til jer. Nogle af dem vil I slå ihjel og korsfeste, andre vil I piske i jeres synagoger og forfølge fra by til by. For over jer må alt det retfærdige blod komme, der er udgydt på jorden, lige fra den retfærdige Abels blod til blodet på Zakarias, Barakias' søn, som I dræbte mellem templet og alteret. Sandelig, siger jeg jer. Det skal alt sammen komme over den slægt. Jerusalem, Jerusalem, du som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne, men I ville ikke. Se, jeres hus bliver overladt til jer selv, øde og tomt. For jeg siger jer, fra nu af skal I ikke se mig, før I siger, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Amen. Det er anden juledag, men også Sankt Stefans dag. Hvis man ikke kender lidt til kirkeåret, så kunne man måske godt få et mindre chok over dagens tekst. Den handler slet ikke om jul. Ikke direkte i hvert fald. Vi sang før Kingos lidt barske salme om Stefanus. Der stod blandt andet, vi i går blandt englelyd sang din fødsel ind med fryd. Nu har vi sunget om Jesu fødsel, om den fryd, der er, at der er kommet en frelser til jorden for alle mennesker. Men så siger Kingo videre, skal vi jamre nu og græde, og i dag en ligesang kvæde? Det er lidt af skift. For Stefans dag er jo martyrernes dag. Ikke at vi skal begræde dem, siger Jesus. For han siger sådan, den der redder sit liv, skal miste det. Og den, der har mistet sit liv på grund af mig, skal redde det. Martyrernes blod er kirkens sæd. Sådan har vi lært at sige det. Det er jo en lidt barsk sætning alligevel. Men Jesus får jo altså til alle de tusindvis af martyrer, der har været fra kirkens begyndelse og frem til i dag. I de første 300 år af kirkens historie var der den ene martyr efter den anden, kan vi læse om. Men det er fortsat op igennem historien. Og også i dag er der mange, mange, der lider, fordi de tror på Jesus, og nogen må dø for det. Martyr, det betyder vidne. De vidner om den tro, de har på Jesus Kristus. Og Jesus føjer altså til, de har reddet deres liv. Så vi skal egentlig ikke begræde dem så meget. Men alligevel, så beder vi for dem. Der er sikkert også nogen her, der beder for dem, der bliver forfulgt hver eneste dag. Og det skal vi også gøre. For selvom Jesus siger, at de har reddet deres liv, så er det jo ikke det rene pjat. Det er alvor. Det er grusomt, det der sker i torturfængslerne, når man vil prøve at få mennesker til at afsværge deres tro på Jesus. Sådan har det været igennem hele historien. Var det ikke Polykarp fra
det andet århundrede, som blev stillet for retten. Du kan bare afsværge ham. Du kan bare gøre det sådan formelt, så slipper du. Nej, siger han så. Han har tjent mig. Han har været min frelser i 85 år, og det skal fortsætte. Nu har jeg ikke, jeg er jo ikke præst, ordineret præst, så jeg har ikke nogen messehale på. Men messehalen i dag, den er rød. Det er blodets farve. Det er ligesom pinsedag også. Der kommer der ild fra himlen, ildtunger. I går var den liturgiske farve hvid eller gul. Det er festfarven. Men i dag er den alvorlig rød. Dejlig er jorden, sang vi i går og forgårs, og hvornår vi nu sang den kære salme. Men i dag skal vi altså høre, at det onde og den onde, Satan selv, også er her. At der er forskel på løgn og sandhed. At der er en kamp mellem løgn og sandhed. Mellem retfærdighed og uretfærdighed. Barnet i krybben repræsenterer sandheden. Ja, han er selv vejen, sandheden og livet. Med ham er frelsen kommet til verden. Det er for hele folket. Det sagde englen så tydeligt. Det er for hele folket. Men denne frelse og denne virkelighed med Guds rige her på jord, den realiseres på denne onde jord. Verden ligger i det onde, sagde den gamle apostel Johannes. Men hvordan gik det så ham selv? Ham, der diskuterede, hvad sandhed er med Pilatus, han blev dræbt på et kors. Sandheden er ilde hørt, siger vi. Jesu liv siger, sandheden dør man af. Det gjorde Johannes Døberen i øvrigt også. Den, der holder sig til sandheden, kommer til at lide, bliver forfulgt og nogen steder dræbt for det. Jesus lagde aldrig skjul på over for sine disciple, at det at følge ham, det havde omkostninger. Sådan er det stadig. Og det bliver ikke anderledes, før det fuldkomne Guds rige åbenbares i forbindelse med, at Jesus Kristus kommer igen. Derfor bliver Stefans dag ikke uaktuel. Den skal fortsat holdes. For der er nogen, der må lide og dø, fordi de tror på Jesus. Vi kan glæde os over, at vi har frihed til at samles og ikke bliver forfulgt. Selvom det ikke altid er lige let at være en kristen, heller ikke i Danmark. Men hvad er det så, Matthæus har til os i dag? Ja, vi dumper ned her i Matthæus 23, i slutningen af Jesu sidste store offentlige tale, som er et opgør med de skriftkloge og farisæerne. Gang på gang udtaler han et ve-råb. Ve jer. 7 gange kommer det faktisk, inden vi kommer til det sted, hvor vi har læst op i dag. 7 gange siger Jesus, ve jer. Og så kommer han med den ene historie efter den anden. De er hyklere, de er blinde, vejledere. Udadtil er alt fint, men indeni er de fulde af dødningeben og al slags urenhed. Jesus lægger ikke fingrene imellem. Ja, I bygger endda gravmæler for profeterne. Vi fik først førlæst om Jeremias. En af profeterne, Gud sendte til dem. Men de kom med Guds, som Guds udsending med sandhedens ord. Men de blev forfulgt, og ingen ville høre det.
Men her siger Jesus, I bygger gravmaler for profeterne. Men I følger dem jo alligevel ikke. I gør jeres fædres mål fuldt. For I vil jo heller ikke bøje jer for sandheden. Og derfor måtte dommen komme. Jeg sender profeter og vise. Det er udtryk for Guds godhed og iver for at nå sit folk. Men hvordan vil det gå? Jo, nåle vil I slå ihjel, korsfæste, piske, forfølge. Og så udtaler Jesus nogle meget strenge ord om over Israel. Over jer må alt det retfærdige blod komme, der er udgydt på jorden. Lige fra den retfærdige Abels blod til blodet af Zakarias som søn, Barajas søn, som I dræbte mellem templet og alteret. Sandelig siger jeg jer, det skal alt sammen komme over denne slægt. Abel kender vi jo fra Bibelens første blade. Han blev slået ihjel af sin bror Kain. Et uretfærdigt brodermor. Zakarias ved vi lidt mindre om, men i 2. Kronike 24 fortælles der om en præst, der hedder Zakarias, som bliver dræbt mellem forgården og templet. Bliver stenet, ligesom Stefanus. Og den jødiske bibel har det sådan, at der er 2. Kronikebog, det er det sidste skrift i deres bibel. Så det er som om Jesus siger, alt det der er sket fra Abel og helt til den sidste i den gamle pagt, den dom kommer over jer. Det er en frygtelig strenghed, vi møder. Kan noget folk bære sådan en dom? Og ordene minder os jo om, hvad jøderne skreg til Pilatus. Lad hans blod komme over os og vores børn. Havde Gud ikke udvalgt Israel som sit ejendomsfolk? Jo. Ville Gud ikke gennem dette folk bringe frelse og velsignelse til hele verden? Jo. Sagde Gud ikke til Abraham, i dig skal alle jordens slægter velsignes? Jo. Var der noget i vejen med Guds plan? Nej. Havde han ikke holdt sit løfte til sine folk? Til sit folk? Jo, det havde han. Hvordan gik det så? Ja, det ved vi. Det er jo det, det gamle testamente handler om. Det handler om Guds utrolige godhed mod sit folk. Hans langmodighed. Og så handler det på den anden side om et meget trodsigt folk, der er genstridigt, står der. Som ikke vil høre profeternes budskab. Men så kommer det underlige. Gud gav ikke op. Han blev ved og sagde til dem, er I utro, så er jeg dog tro. For mine nådegave og mit kald fortryder jeg ikke. Det er rigtigt, han måtte tugte og straffe dem gang på gang. Også meget strengt. Sådan som en far må opdrage på sine børn. Men ulydige børn, de er dog børn. Og Israel, trods deres ulydighed og genstridighed, er Guds ejendomsfolk.
Gud kan skrive lige på vores skæve streger. Gud kunne bruge dem alligevel. Og det er måske meget godt at tænke på, når vi tænker på os selv. At Gud kan bruge os, selvom vi ikke er fuldkomne kristne. Selvom der kan være så meget, som vi kan bebrejde os selv. Så har vi frimodighed til at tro på Jesus og følge ham. Og gøre så godt, som vi kan, som han siger. Israel havde fået så meget af Gud. Gennem patriarkerne, gennem Moses, gennem David, gennem alle profeterne. De havde i hele deres historie været genstand for Guds barmhjertighed, godhed og hjælp. Men hvad var altså takken? Genstridighed. Og til sidst greb Gud mægtigt ind ved at sende selve sønnen til dem. Og så ham slog de ihjel. I Johannes 1, også en af de tekster, der hører til julen, står der jo, han kom til sit eget, men hans egne tog ikke imod ham. Han ville så gerne, hvor ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne. Men I ville ikke. Jesus græd over Jerusalem. Men dommen måtte komme. Og hvordan det så gik, det ved vi jo fra historien. Jerusalem med templet blev knust af romerne i år 70. Og tusinder af det jødiske folk blev dræbt, og resten drevet på landflygtighed ud i hele verden. Hvor de har måttet lide for deres tro. Fordi de holdt sammen som Guds ejendomsfolk, som Guds rest. Holdt sig til synagogen og til ordet. Det holdt dem sammen, så de overlevede. Trods al den ondskab, som blev gjort imod dem i kristenhedens tegn, navn. Der skete så meget imod dem i Jesu navn, det lyder tosset. Det er nok derfor, at der er nogle jøder, der ikke kan lide Jesu navn. Det minder dem om, at de kristne, de har forfulgt dem i århundreder. Så dommen er gået over dette folk i uhyggelig grad. Og dog er der i vores tekst ikke kun domsord. Der er også et håbets ord. Et frelsesord for dem. For dommen gælder ikke det jødiske folk i al fremtid, siger Jesus. Bag ved dommen ligger Guds kærlighed og kaldet til, at de skal vende om, så Guds forholdet kan blive genoprettet. Det er det, teksten slutter med i vers 39. For jeg siger jer. Det er vel altid noget vigtigt, Jesus vil have sagt, når han siger, jeg siger jer. Desværre en formulering, der er slettet i de helt nye oversættelser. For det er sådan en pointe i, der er en pointe i, at jeg siger jer. Det er noget, Jesus siger til os, for noget, vi skal lægge mærke til. Fra nu af skal I ikke se mig, før I siger, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Altså, I skal se mig igen ved min genkomst. Og der skal I sige, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Mange jøder har forbandet Jesus, men der kommer en dag, da de skal sige, velsignet, kom.
der skal de byde ham velkommen som deres frelser og herre. Da de sagde nej, fik det frygtelige konsekvenser. Når de siger ja, får det vidunderlige konsekvenser. Ikke bare for dem selv, men for hele verden, står der i Romerbrevet, kapitel 11. Ligesom det altid får konsekvenser for et menneske, når det siger ja eller nej til Jesus. Hvis jeg her til sidst skal sætte en overskrift over denne prædiken, så kunne man bruge et ord, som Paulus har i kapitel 11 i Romerbrevet. For han siger, der ser du Guds godhed og strenghed. Der, hos jøderne, ser du Guds godhed og strenghed. Hans strenghed imod dem, der faldt. Hans godhed imod dig, hvis du bliver i hans godhed. Guds godhed er ikke svær for os at få øje på. Guds godhed mod os. Det er barnet i krybben. Det er Kristus på korset. Det er den opstandende ved faderens højre hånd, hvor han beder for os. Og så er det alle de gode ord, vi har i den hellige skrift. For eksempel det, vi hørte før. Alle dem, som tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Har du taget imod Jesus, så har du ret til at være et Guds barn. Så er du et Guds barn. Tro det, og du har det, siger Luther. Vi skal ikke gå og tvivle på det. For vi tror da på Jesus og elsker ham. Så har vi ret til at være Guds børn. Eller når han siger, som vi hørte i teksten, jeg vil samle jer, ligesom en høne samler sine kyllinger under sine vinger. Sådan er Guds hjertelag. Han vil beskytte os med sine kærlighedsvinger. Han siger til os, du er min, og jeg vil aldrig slippe dig, eller aldrig forlade dig. Det kan vi også sige til et menneske, men det kan ikke holde helt, vel? Nej, men når Jesus siger det, vil aldrig slippe dig. Og det gælder for jøder, og det gælder for grækere. Grækere, det er os hedningfolk. Det gælder for hele verden. Sådan er Jesus. Han måtte komme gennem det ene folk, og de måtte lide for at være sådan et folk. Der er jo sådan nogle vittigheder, hvor jøderne siger, kan du ikke snart finde dig et andet ejendomsfolk? Fordi det er ikke uden omkostninger at være Guds ejendomsfolk. Det kræver noget særligt. Et særligt ansvar. Og de fik en særlig strenghed at føle. Men så se da Guds godhed mod dig. Der er sådan en lille historie, som jeg holder lidt af. Det er en far, der står op på et bjerg. Undskyld. Det er ikke sådan, den er. En far står op på et højt bjerg med sin søn. Og så kigger han, siger han, se mod nord, se mod syd, se mod øst og se mod vest. Se, så stor er Guds kærlighed. Så skulle man så prøve at forklare sin søn, hvor stor Guds kærlighed er. Så se dog Guds godhed, ikke også?
Men så siger sønnen så pludselig, eller sønnen svarer, så står vi jo midt i Guds kærlighed. Det gør hans folk. Det gør vi som kristne. Vi står midt i Guds kærlighed. Så kan det godt være, at der kan komme mulm, som det hedder i det gamle sprog, ind i vores liv, altså mørke. Det var det, vi sang lidt om før i salmen 409. Og det er jo Ingemann, der salmen er skrevet over den salme 26 i Bibelen. 36, tror jeg da. Nå, nu står jeg, hvis det kluder ikke. Men i hvert fald så står der, i mulm er kærlighedsvingen bredt ud. I mulm, her hvor vi er i mørket, her er kærlighedsvingen bredt ud. Vi skjuler os under dens skygge. Ja, det er Ingemann, der skriver sådan ud fra salmernes bog. I den salme, vi skal synge nu her om lidt. Så lad os se Guds godhed og takke for den. Amen. Lad os bede. Kære Herre Jesus Kristus, i vores mulm og mørke, der breder du dine kærlighedsvinger ud. Sådan at vi kan skjule os under den skygge. I dag beder vi for din kirke, for alle, der lider ud over hele jorden, fordi de tror på dig. Men ingen er glemt af dig, og du tager dig af hver enkelt af dem. Du redder dem. Og så beder vi om, at vi alle sammen må byde dig velkommen, og sige, velsignet være du, Herre, som kommer i Herrens navn. Kom snart, Herre Jesus. Amen. Lad os rejse os og modtage den apostolske velsignelse, hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.